Hej, det er Alex. Velkommen tilbage til Spellbound Caves. Sidste gang fik vi et par uld her, purple og grey, og så fik vi de her diamanter i Skittering Caverns, eller Caves, eller hvad den hedder, der var alle æderkopperne. Så der kan vi lave en diamantblok, og så er i gang med at koge noget det guld, vi fandt derinde også. Det fik vi kun lige, og så kommer æderkopper efter os, så kan vi også lave det. Så lad os prøve at gå ind og sætte det på monumentet herinde og se, hvor meget vi mangler. Jeg tror ikke, vi mangler så meget mere. Der er kun to områder tilbage. Så vi skal have grey. Jeg tror, den var ude i lavaen. Der er de der rumbling caverns, eller hvad den hed. Så har vi purple. Den er der. Så mangler vi blue og green, red og black. Og så har vi gold og diamond. Så vi mangler fire. Og hvis det holder stik med, at der er to i hver af de svære områder. Ej, jeg ser alt det her ved at komme tilbage. Så er det det. Så er vi snart færdige. Det er fedt. Jeg holdt en pause her fra sidste optagelse, altså nu. Så det håber jeg, I er okay med. Lad os prøve at se mit økse. Vi fik den økse derinde. Fire Aspect 3. Den er faktisk okay og knockback. Jeg har ikke et særlig godt svær, men jeg tror, jeg vil lave et diamantsvær. Og så samlede jeg en masse jern op på vej tilbage. Jeg ved ikke, om I kan huske, der var et stort område, hvor der var en masse jern. Det tog jeg en masse af. Der er mere mad her, det er godt. Så jeg vil bruge nogle af de her diamanter her. Og så kan vi lave vi kan lave noget armor og et svær. Og så tror jeg ikke, der er mere, vi skal bruge. Men det her, det burde hjælpe. Så mangler vi en snublekyse her. Sådan. Så har vi 22 tilbage, og der er masser derinde, så vi kan gå ind og lave mere, hvis vi får brug for det. Så jeg vil prøve at se at enchant noget af det her. Se, ja, vi kan sætte det her ud, hvis vi mangler lidt XP. Så det vil jeg lige rode lidt med, og så løber vi tilbage til intersection 3, og så kan vi prøve at kigge på det næste område. Så vi ses lige om lidt. Så er vi tilbage ved intersection 3 her. Jeg kan prøve at vise, hvad jeg lige har fået. Jeg flyttede min seng her og satte mit spawn point. Så, ja, okay. Behøver ikke sove. Jeg fik Sharpness 2 ved hjælp af en bog på den her, og så har jeg fået Protection 2 her mod pile, og den her fik jeg op til Protection 3 ved hjælp af bøger, jeg også enchantet og combinet på en anvil, og så ellers masser af Projectile Protection her, så det er godt mod alle pilene, men det er ikke særlig godt imod alt det ild, jeg tror, vi skal til at slås med. Så herinde var Skittering Mines med diamanterne og guld og alle æderkopperne og TNT og alt det her. Ups, lad os skynde os ud igen, inden de kommer efter os. Jeg tror lige, jeg lukker der ind til, bare for en sikkerheds skyld. Og sådan der, så kan der heller ikke komme æderkopper, alle de små kan. Så har vi Black Heart Citadel, jeg går ud fra, det er sort uld, så lad os prøve at gå den her vej først. Hvad var den her, den hed? Rattlebone Crypts. Det lyder som noget med skeletter. These crypts contain a shortcut. Det vil være godt, der er langt hår efterhånden. Jeg har lavet en masse lavaspande her, fordi de kan være ret gode, hvis det er svært at komme frem. Så lad os prøve at se, hvad vi har herinde. Okay. Og der er spawner der. Lad os lige prøve at lave en hurtig løbetur. Jeg ved ikke, om det her det er selvmord, men nu har vi diamantarmer. Prøver vi lige at løbe ned igennem her. Se, hvad det er. Jeg går ud fra, at der er spawner i alle de her tårne her, vi løber forbi. I kan høre, hvordan de spawner og falder ned bag ved mig. Jeg har ikke hørt nogen ghast eller blazes endnu. Nu løber jeg snart tør for fakler her. Hvad er det hernede? Der er en væg af et eller andet. Jeg ved, om vi skal herop. Jeg ved ikke, hvad det her er. Nu prøver vi at kravle herop. Se om vi kan overleve så længe. Jeg tør ikke engang kigge bag ved mig. Der er en million monster. Nej, lad være. Det er godt, vi har beskyttelse mod pil. Sådan der. Hvor var det henne? Var det ikke herovre? Der er et eller andet her. Hvad er det her? Det ved jeg ikke hvad. Vi vil lige lave nogle pil. Sådan. Så lad os prøve at gå ind og så... Nej, vi skal ikke have dem der. Vi skal have dem der. Se, hvad det her det er. Jeg håber ikke, det er en fælde. Det kan være, det er den her shortcut, han snakkede om, faktisk. Tre railway kits. I bet you can't guess which way to dig. Hint this way. Okay. Hvor går den her hen? I var spændende.
Det er svært at orientere sig, når mappet er så stort, du løber rundt på det. Hvor du er i forhold til andre rum, du har været i. Ah, det her med det der bibliotek. Kan I huske det? Hvor der var en uld dernede? Okay. Og det er ved intersection 1, så det er måske lidt kortere, har han ret i. Det må jeg prøve at se på, når vi skal tilbage igen på et tidspunkt. Så, hvad var det nu, der er i dem her? Er der noget lys? Der er noget træ, hvis vi kommer til at mangle det. Okay, lad os bare lade det ligge for nu. Jeg har heller ikke lige brug for dem her. Men vi skal ned og se, hvad det her nede det er. Nu fik vi lyst op ned i midten der. Jeg kan se, der er spawner der. Jeg går ud fra, at der er spawner i alle søjlerne. Det ser ud som om, man kan komme nedenunder dem. Se, det ser ud som om, der er trapper der. Ej, jeg ser alle de skeletter. Og de spawner helt vildt. Jeg har fået Feather Falling 2, så jeg kunne sådan... kunne lave en lille Geronimo her og løbe ud. Og ned der var en zombie unge. Nej. Se, jeg er længe forbi ham, og han springer stadigvæk i luften. Jeg forstår det ikke. Prøv at lyse lidt op herinde. Jeg tror ikke, det hjælper noget, fordi spawneren de er oppe i de der tårne. Men vi bliver nødt til at gøre et eller andet. Så vi starter med at lyse op. Og så kan vi prøve at løbe ind og ned under en af de her tårne og se, hvad det er for noget. Det er godt nok et stort rum, det her. Jeg tror, jeg løber fra de fleste af de spawns, der sker bag ved mig. Men det mindste kan vi forhindre dem i at spawne hernede på den her sti nu. Lidt. Okay, hej. Hey, han sprang i luften. Det er en ny rekord, tror jeg. Der er en smadrekop. Så lige prøve at se og løbe ud her. Prøv at se alt det mad, jeg skal bruge. Au, han skød mig selv. Okay, jamen armoren holder. Hold op. Okay. Armoren holder, så det er godt. Hvad tror jeg, vi skal herinde? Ja, vi skal selvfølgelig nok finde en uld. Tror jeg, der er mere end én uld herinde. Jeg kan ikke rigtig se. Det hele så meget ens ud. Så. Lad os fylde dem her op igen. Og så prøve at se, om vi kan komme ind og kigge i en af dem her. Ej, de der møger. Ej, jeg slukker lyset. Undskyld, YouTubes. Sådan. Og jeg ved ikke engang, vi kan prøve at kravle op i en af hjørnerne, men som sagt, så plejer han at gøre sådan, så hvis du forsøger at gå udenom tingene, så sætter han spawner op. Det bliver bare ved med at komme. Så jeg tror, hvis jeg går herhen og over i hjørnet herover, så er der garanteret et eller andet, der forhindrer mig i at bare grave ind i væggen her. Kan jeg få lov til at... Okay. Hvis jeg nu går herop, kan vi så høre ghasts eller et eller andet? Eller er det her silverfish, eller... Nej, det tror jeg ikke. Jo, der var silverfish i det andet område. Jeg var lidt tvivl om, der var det dengang, men det var der. Fordi så kunne man jo måske lave en eller anden form for gangbro over til de der tårne. Så der er masser af dem. 1, 2, 3, 4, 5 gange. Hvor mange der nu er dernede af? Mange af dem. Okay, det er så her, vi måske kunne prøve at bruge noget af det her. Se, hvad de synes om det. Så kan jeg spise, mens det breder sig. Det har hele tiden været min plan at ville bruge lava, men jeg er simpelthen en skovl til at huske at gøre det. Så nu har jeg i hvert fald spørget mig selv inden her. Så må jeg heller lige samle op. Men vi fik der has på dem alle sammen i det mindste. Lad os prøve at løbe over til den der og se, hvad det er. Ej, se, jeg leder kopperne. Kan vi fjerne nogle af dem? Okay, og ham der. Hey, bliv stående. Jeg skyder efter dig, makker. Yes, jeg fik ham. Hød! Nedenunder her. Lad os se, hvad der er hernede. Hvad står der her? Sestonian Battle Sign. Vi kan godt tage det med. Jeg har godt nok ikke lige brug for det. Det kan også være, at vi bare skal gøre sådan her. Hvad har vi hernede? Ingenting. Jeg tror bare, vi bliver fanget i dem her, hvis vi gør det her. Men vi kan prøve. Se, hvor langt vi kommer. Ingenting. Ingenting. Jeg sidder rent faktisk og kigger og drejer hovedet her. Au. Nej. Ej, I ser, hvor de kommer væltende ned, de spawnere. Jeg tror ikke, der var noget nede i den der. Lad os prøve at kigge i den her.
så heller ikke ud til. Der er masser af lapis, hvis vi kommer til at mangle det. Hvad er det her? Flagrest. Flagrest, det lyder som en armor af en eller anden art. Står du bare og kigger på mig? Projectile Protection 4, det har vi ikke brug for lige nu. Lad os lige få nogle blokke tilbage på baren her. Og løb ned igen. Ingenting. Løb. Au. Og bum bagved. Okay. Det kan være, vi bare skal gøre det her. Og se, hvad der er i alle de her krypter. Ja, der var heller ikke noget. Au. Okay, og ingenting. Og det var den venstre. Eller den højre, hvis man kommer nedefra. Jeg tror ikke, der er noget af dem her. Hvis nu overser noget, og I ser det, så må I se til, selvom jeg selvfølgelig nok er færdig med mappet her, når I ser de her videoer, så går jeg ud fra, at jeg er færdig med at spille. Det vil simpelthen ikke kan gøre det færdigt i dag. Kommer lidt an på, hvor langt det er, hvor svært det er. Men nu prøver vi lige at se. Der var en zombie. Heller ingenting. Der er et skelet. Heller ikke noget. Jeg har fanget i krydsild. Heller ingenting. Men så får vi lyst lidt op i hvert fald. Okay, hvad var det? Og fakler det godt. Nå, de bliver uenige. Det er helt fint. Det må de gerne blive. Så jeg kan koncentrere mig om at få fakler på min bar her. Okay. Så skal vi have den næste. Jeg ser, de falder ned derfra. Der er værre, jo længere det løber væk. Hold op, møgung. Nej, løb. Hop. Okay, de er uenige. Glimmerne. Er der noget her? Det ser ikke sådan noget. Der er godt nok mørkt. Her er et eller andet. Og møgungen er fuld efter mig. Okay, jeg skal ud herfra. Jeg skal lige se, hvad der står her på det her. Enchanted gold armor. Jeg kan ikke engang se, hvad jeg slår på her. Lidt om her. Nej, hjælp mig. Luk mig ud. Okay. Og vi kommer her tilbage. Grunden til, at jeg tog F3 frem, det var sådan, så jeg kunne se på videoen, hvor jeg døde henne, så jeg kan finde mine koordinater. Så jeg vil lige kigge på videoen og komme tilbage, og så ses vi lige om lidt. Okay, nu løber jeg langt tilbage den der vej. For at se, om jeg ikke kunne få alle de her monster hen til despawn, for ellers så står de bare inde i det der hul, hvor jeg døde. Altså, endnu er der tomt, men de vil selvfølgelig begynde at spawn igen med det samme. Det må være et af de her. Var det den her? Der er i hvert fald nogle ting hernede, så jeg kan få mine ting tilbage. Nej. Ej. Fik jeg lige... Jeg tror lige selv, at jeg fik mit fest af mine ting. Det tror jeg, jeg gjorde. 1, 3, 2, 4. Min bue. Sikkert noget rod, hva'? Nå, jeg må kigge på det her senere. Jeg skulle lige til at sætte lava ned der før, hvor jeg var ved at dø. Eller der, hvor jeg døde. Men så kom jeg i tanke om, hvis jeg gør det, jeg dør, så mister jeg alle mine ting. Så det ville ikke være en god idé. Okay, mens jeg er her, så spawner de helt vildt. Så det kan selvfølgelig også bare være... Så hvis nu bare graver... Kan jeg så grave hen til den næste af dem her? Jeg ved ikke, hvor de er henne. Måske... Det er ikke sikkert, at det her der overhovedet fungerer. Lidt fungerede det der. Så jeg kan huske, om der er noget i den her heller. Okay. Det er i hvert fald en måde at gøre det på, fordi det der rum deroppe, eller de der rum deroppe, de er for vilde. Kan jeg gøre sådan her på en eller anden måde? Så jeg kan huske, om... Og hvad står der herovre? Diving helmet.
lige prøve at kigge på den. Jeg tror ikke, jeg har brug for den. Nej, det er en af dem, vi har fundet flere af. Okay, vi fortsætter. Vi må gøre, som vi vil for at vinde jo. Så. Jeg har ikke noget problem med at gøre det sådan her, hvis det gør, at jeg ikke dør hele tiden. Okay, hvad har vi her? Potions low. Ja, det er dem der, der ikke duer. What the? Åh, oh, de spawner under. Okay. Det er ikke engang sikkert, det er hernede, det vi skal bruge. Altså, det kan være, det er oppe på en eller anden måde. Har vi noget herinde? Det ser ikke sådan ud. Og jeg ved ikke engang, hvor langt hen er vi kommet. Det må vi se. Der er sikkert, som om der er mere labs den her vej. Eller hvad? Jo, der var en mere her. Er der noget herinde? Det ser ikke sådan ud. Okay, vi prøver en mere. Jeg kunne også gå deroppe og slås med alle dem der i en evighed, men jeg tror simpelthen ikke, det... Jeg tror bare, jeg vil dø om og om igen. Jeg tror ikke, det ville være sjovt for nogen af os. Potions low igen. Det behøver vi ikke engang kigge i. Det kan også være, at vi skal gå tilbage til det, jeg gjorde før, og så bare lade være med at stoppe op. Er der noget herinde? Seks og noget. Nej. Vi må da snart være der. For det der trick med at trykke F3, når du tror, du dør, så tryk F3, fordi det kan være svært at komme tilbage til sine ting, hvis ikke du ved præcis, hvor du er død henne. Der er heller ikke noget her. Nej. Hvor mange af dem her er der? Det var da helt vildt. Jeg er glad for, at jeg har fundet det her lille trick i hvert fald. Har vi nogle flere? Ja, vi skal lave nogle flere frakler. Jeg hader at dø. Der er et eller andet her. Der står ikke noget på den. Er den rød rundt om? Det er den ikke. Lad os lige kigge herover. Okay, det er så ikke sådan noget, det er særlig spændende. Lad os se, om der er flere. Det tror jeg ikke, der er nu. Nej, okay. Lad os sige, det var det. Og så lad os prøve at gå... Kan vi se ud, forresten? Wow. Lad os tage chancen at løbe ud. Okay, så vi er færdige med den her række. Åh, gud. Jeg løber bare lidt. Så vi har taget, hvor mange rækker det er? Det er den der. Så vi har taget 3 rækker nu. Lad os prøve at løbe den ned. Så vi har været nede i dem der. Så jeg tror bare, jeg gør det samme. Hvis jeg kan få lov at løbe helt herned for enden. Og så løbe ned den første og spærre den til. Og så løbe igennem, fordi... Det her kaos her, det er ikke lige min stil. Okay. Lad os gøre det her. Ja, der kom en møgeunge herinde. Åh, han kan ikke se noget. Der har du. Hold op. Han kunne ikke finde på at gemme ulden i en af dem her, tror jeg det. Det ville være ledet, synes jeg. Der er jo, hvad, 50 forskellige. Var det ikke den her vej, vi skulle? Det tror jeg, jeg huskede. Godt. De her børn kan vi godt håndtere, har jeg sagt. Så længe der ikke er 20 af dem, samtidig med 14 skeletter og zombier og alt muligt. Der er ikke noget herinde. Enchantment low, tror jeg. Nej, jeg gør det her over i den her side. Så går vi bare udenom det her rum.
Godt, jeg har sådan en god hakke her. Det var ikke der. Jeg tror ikke, der var noget i det rum. Lad os egentlig lige tjekke. Det ville være træls, hvis det eneste rum. Så der er det der. Smite 3 og looting 1. Det er måske egentlig meget godt. Smite, det er i hvert fald godt mod alle de her udøde monster her. Se om jeg kan nå det den her gang. Sådan. Hvad har vi her? Ej. Det er uld. Det synes jeg er ondt ledet. At putte det sådan et sted her. Kan jeg vide, om der er flere? Det kan være, der er flere. Fordi der skulle gerne være to i hvert. Skal jeg virkelig hjælpe dem her igennem? Nu fik vi i hvert fald blå uld. Lad os se. Jeg ser, det er sådan mere eller mindre midt i det hele. Jeg tror lige, jeg løber ud med den her. Og så tror jeg faktisk, at jeg vil prøve research på nettet, om der er mere end én uld herinde. Det ved jeg ikke helt, om jeg skal gøre. Jeg er lidt i to. Jeg ved ikke helt, om jeg skal kigge alle dem der igennem. Det er godt, hvad jeg skal gøre der off-cam. Og så bare optage. Om hvis der sker noget, så kan I få lov til at se. Okay, sådan her. Lad os sætte den her. Blå uld. Hvad var det? Jeg tror, det var da jeg kom ind, eller gravede mig igennem, eller sådan noget. Okay, jeg holder lige en kort pause. Jeg er lige løbet herud, for at skaffe mig mere kul, jeg var ved at løbe tør. Og så i mellemtiden, så kan de jo despawne derinde, hvor jeg var før. Jeg har ikke slået noget op på nettet. Jeg tror ikke, jeg vil gøre det. Jeg tror, vi ser, om jeg kan kigge igennem alle de der krypter, der. Men det bliver ikke i det her afsnit, fordi det er ved at være for langt, så jeg vil stoppe her. Jeg har lige sat en lille ting op her, hvor jeg kan læse nogle ting af. Og så kan vi løbe derind igen næste gang. Men jeg vil stoppe her. Tak fordi du så med. Vi fik blå ud. Det var fedt. Så det kan være, der er en mere derinde, jeg ved det ikke. Men det finder vi ud af måske næste gang. Hej hej.